Transientie, det er titlen på et projekt, som jeg har arbejdet med i de senere år. Udstillingen er bygget op, sådan så den er orkestreret som en symfoni, en flerstrenget symfoni af måder, man kan bevæge sig med fotografiet på. Den har en udvikling, at den starter fra de meget konkrete landskaber, og så kommer den over i det mere abstrakte, transcenderende. Det handler om bevægelse hen over jordfladen. Det handler om det sublime, at se ud i det her sublime landskab. I mit projekt, der er vi over fra det konkrete landskab, mellem bevægelsen i landskabet og det transcenderende ud i rummet. Jeg ved ikke præcis, hvad der er forskellen på at få en sublim oplevelse, eller være på LSD, fordi man opdager, at man er en mikroskopisk del, der tilhører alt i altet.